Hos Vestergaard Ejendomsservice har vi specialiseret os i at rense fliser fra A til Z. Vi har renset fliser, der har ligget i både 10, 20 og 30 år med flotte resultater til følge. Fliserens fjerner effektivt alger, misfarvninger og flisepest på fliserne, og mos og ukrudt mellem fliserne. Vi renser fliser med hedevand eller damp, det vil sige, at vandet er knap 100 grader varmt. Det varme vand er effektivt til at rense fliserne i bund, hvilket naturligvis er vigtigt for det færdige resultat. I forhold til rensning med koldt vand, så er rensning med hedevand en meget nænsom metode, fordi det meget varme vand renser langt hurtigere, hvorved fliserne kun udsættes for tryk i kort tid. Når fliserne er renset, gør vi grundigt rent. Vi har 1000 liter demineraliseret vand med i bilen og bløde koste. Med vaskeanlægget kan vi vaske alle vaskbare flader, inklusive vinduer uden at der kommer pletter, netop fordi der ikke er noget kalk i vandet. Stenmel er knust granit og er næringsfattigt, hvilket hæmmer vækst mellem fliserne. Det pakker godt og får fliserne til at ligge stabilt. Når der fejes nyt stenmel på efter fliserens, så kommer fliserne til at se helt nylagte ud. Vi har udviklet en metode, hvor vi vander stenmelet ned mellem fliserne. Således skal vi ikke vente i dage og uger på regn, og du kan hurtigere komme til at nyde de nye fliser. Algebehandlingen sikrer, at eventuelt tilbageværende sporer, der skulle have gemt sig i fliserne, bliver udryddet. Det er også denne proces, vi tilbyder til at vedligeholde fliserne fremover. Vi anbefaler, at fliserne algebehandles årligt. Algebehandling er noget, du selv kan udføre. Vi gør det naturligvis også gerne for dig. Så fejer vi eventuelt overskydende stenmel op, og vi er ved at være klar til sidste trin. Imprægneringen foretages med et nanobaseret imprægneringsmiddel. Imprægneringen trænger dybt ned i flisens overflade og danner en diffusionsåben hinde. Således kan flisen ånde, men ikke suge fugt. Det svarer til at give fliserne regntøj på, de kan ånde i. Da alger trives i fugtige miljøer, og der ikke længere kan trænge fugt ned i fliserne, får algerne nu dårlige vækstbetingelser. Samtidig sikres fliserne mod frostsprængninger. Behandlingen virker typisk i 8-10 år. Imprægneringen er ikke synlig, når den er tør, hvilket typisk tager et par timer. Umiddelbart efter kan fliserne tages i brug. Her er et resultat, der kan ses. Hvis dine fliser trænger til et løft, så er du velkommen til at ringe og få et uforpligtende tilbud på telefon 60 92 16 16, eller du kan skrive til os på hjemmesiden under kontakt. På hjemmesiden kan du læse mere om fliserens og om andre produkter, vi tilbyder. Her finder du også information om priser med mere. Tak fordi du kiggede med, og på gensyn.